Wow, denne diamant er så smuk, og det ser ud, som om den har en slags mytisk kraft. Jeg er bange. Nå. Se på min skønhed. Hej, og dette er min prinsesse. Ja, et øjeblik, jeg har noget her. Dette er ikke en almindelig pose. Det er sådan en skønhed i det. Og lad os dekorere vores tag. Ja. Hvad synes I? Er den ikke virkelig smuk og skinnende? Wow. Jeg kan ikke lide dette vindue. Lad mig også gøre det smukt. Alle vinduerne, faktisk. Nu. Det var, hvad jeg havde brug for. Bella og lidt mere. Okay. Det er bare uvirkelig skønhed, ikke? Se, hvordan det glider. Wow. Okay, hvad skal jeg bygge? Jeg har det. Lige sådan. Okay, lad os se, hvad jeg har brug for her. Wow. Bliver det en jernbane? Jeg har det. Lad mig hjælpe dig. Lad os komme i gang. Okay, først skal vi sætte 2 jernbaner sammen. Jeg gjorde det et godt stykke arbejde, og nu er her en smuk cirkel. Se, vi har en smuk jernbane her. Og nu lad os placere vores prinsesser ovenpå. Lad os gå. Jeg tror, de er virkelig glade. Vi gjorde det! De elsker... Laver rutsjebanen her. Ja, og jeg har noget super smukt i denne potte. Dette smukke glimmerpulver. Og lige sådan vil et helt mesterværk vokse. Bare se på det, venner. Jeg har en smuk rubinlabyrint, og her skal vi placere en kiste med diamanter og rubiner også. Lad os gå, prinsesser. I skal finde skatten. Jeg er virkelig glad for, at de elsker at spille disse spil. Fantastisk. Okay, jeg har en sten her. Lad os se, hvad der er indeni. Lad mig knække den. Wow, det er fantastisk, ikke? Lad mig placere det lige her ved træet. Og nu lad os tilføje nogle puder og dekorere området. Og nu har du det perfekte sted at hvile. Det er smukt, ikke? Wow, Bella. Jeg elsker min ring. Men jeg vil bruge det til min pavillon. Lige sådan. Vi sætter det som dekoration og tilføjer alt til min smukke dukke. Elsker du det hele? Det ved jeg, du gør. Min prinsesse er også tilfreds, men lad mig bare fortsætte. Det er tid til at dekorere vores hus endnu mere. Jeg tager denne rubin og sætter den på 3. etage, og se der. Puff og magi. Alt lyser op. Og selvfølgelig skal vi også bruge trapper. Lad mig placere dem lige her. Klar? Jeg kan ikke tro mine øjne. Hvad? Du vil se nu. Min skønhed, vil du op her? Se, hvor smukt jeg har lavet det hele. Elsker du springvandet? Ikke sandt? Jeg elsker også dig, men vi har mere arbejde at gøre. Ja, det gør du. Men i mellemtiden vil jeg gøre mit arbejde her. Se på denne smukke diamant. Det er tid for os at dekorere vores værelser også. Lad mig placere denne smukke sol lige på 3. etage, sådan der. Og dekorere den med smukke stjerner. Og selvfølgelig... vidunderlig musik. Wow, det lyser så smukt. Ja, præcis hvad jeg ønskede til min dukke. Jeg håber, du elsker det der.
Jeg kan se, at du gør det. Jeg er virkelig glad på din vegne. Tak, fordi du værdsætter mit arbejde. Hej. Du skal komme denne vej. Okay, fantastisk. Tak for denne smukke seng. Jeg vil placere den lige her som et soveværelse. Og se den søde kattekælling. Her, skat. Din seng er virkelig blød, ikke? Fantastisk. Og nu skal vi selvfølgelig have en pejs for hyggen. Og nu har du en smuk pejs. Og generelt er vores soveværelse fantastisk. Wow, er det et tæppe? Rør det ikke! Og kan jeg se dekorationerne? Du er så grådig. Fint. Jeg laver mit eget soveværelse alligevel. Okay, her er en scene, men det er ikke en scene, fordi det er en seng. Vi skal have nogle puder her, og nogle vaser med blomster. Alt nødvendigt til huset på den anden side, og selvfølgelig et portræt. Wow, kan du lide det? Jeg håber, du gør. Se der, du har en boks fuld af diamanter. Fantastisk, fordi du har en støvsuger til at rydde det hele op. Er den ikke sød? Vent, hvad sker der her? Okay, det behøver vi ikke. Det er alt sammen skrald. Og se den kjole. Den er bare fantastisk. Hun kommer til at se fantastisk ud i den. Nu skal vi hænge nogle gardiner op, og nogle andre dekorationer, og nogle andre værktøjer til garderoben. Selvfølgelig skal alle tilbehørene også placeres der. Er det ikke fantastisk, Dolly? Kan du lide dit skab? Ja, jeg ved det. Det er fantastisk. Kom nu, vis os der, pige. Catwalk, fantastisk. Vi elsker dig. Lad mig tage nogle billeder. Til sociale medier. Hvad laver du, Bella? Okay, se på det. Perfekt værktøj til at gøre mit hår endnu smukkere. Styler lige her. Nu en hylde til at sætte nogle andre ting til håret. Og nu skal vi have et badekar og en bruser i form af en diamant. Jeg vil drikke lidt mere. Jeg er så træt af alle dekorationerne. Okay, nu hælder vi alt Fantaen i denne smukke pool. Sådan der. Og selvfølgelig, glem ikke disse smukke fisk. Lad mig hænge guirlanden lige her på loftet. Perfekt. Kom nu, prinsesse. Lav en ny frisur. Wow, dit hår er så fyldigt og så smukt. Voluminøst. Sejt, ikke sandt, Jennifer? Ja, men glem ikke første sal. Hvad skal vi gøre med den? Jeg har en idé. Det er tid til at fylde dette rum med en masse dekorationer til danse. Et DJ-bord, en barstol og fantastisk til festerne. Og glem ikke disse smukke glas. Fantastisk. Lad mig nu dekorere loftet, og festpigen er klar. Kan du lide det? Jeg kan se, at du gør. Fantastisk. Du kan feste hele natten her. Cool musik, cool stemning og cool dig. Juhu! Musikken er fantastisk. Du har ret. Jeg vil også lave det til et musikrum, men med nogle instrumenter. Lad mig placere klaveret lige her. Og en skammel også. Nogle stole og et bord. Og selvfølgelig en spiseplads. Selvfølgelig tilføjer vi nogle flere dekorationer og en smuk lysekrone i loftet. Du er sådan en skønhed, min Dolly. Vil du også spille noget musik? Du klarer det godt, skat. Ja, vores dukker blev venner, ligesom vi er. Yay! Seje huse, ikke? Hvordan kan I lide vores huse, venner? Skriv venligst i kommentarerne, hvad I synes om hvert af vores huse. Hvilket kan I bedst lide? Hvert af dem er super unikt.
Vi har forskellige ting og forskellige dekorationer, men vi har virkelig gjort os umage, og vores dukker elskede det. Jeg synes, vi gjorde et godt stykke arbejde. Ja, venner. Og nu har vores dukker et smukt hus. Med forskellige dekorationer. Og så mange rekreative ting udenfor også. Og se på Rubys hus. Vaskefeste her hele natten. Har en garderobe ekspres på anden sal. Og hvile på den tredje. Skriv i kommentarerne, hvilket hus du bedst kan lide. Abonner, tak. Glem ikke at give et like og fortæl dine venner om at se vores video. Farvel! Kunne du lide vores video, så tryk på like-knappen og abonner på vores kanal. Vi ser os, når jeg